Animering af aerob og anaerob energiproduktion af William, Trine og Ludvig. Her ser vi en dyrecelle. Vi kan se de forskellige mitokondrier, som er noget af en af de vigtige aspekter under respirationsprocessen. I respirationsprocessen bliver glukosen nedbrudt gennem en række kemiske trin til kuldioxid og vand. Og det foregår ligesom vand og olie på et kraftværk. Energien i glukose bruger cellerne til at opbygge ATP, og det bliver så til varme. Kuldioxiden siver fra cellerne ud i blodet og til lungerne, hvor vi udånder den. Respirationsprocessen er ens i både planteceller og i dyreceller. Her ser vi en gruppe langdistanceløbere, hvor man i det her tilfælde benytter sig af den aerobe energiproduktion. Her ses den kemiske proces i respirationen, hertil til den anaerobe energiproduktion, hvor at glukose og ilt bliver spaltet til glukose og vand og energi, hvor den kemiske proces den hedder C6H12O6 til 6O2. Aerob arbejde. Når man dyrker idræt, skal kroppen arbejde hårdere. Derfor har musklerne brug for at omsætte meget mere energi end ved normal omsætning. Det kan kroppen klare ved at lade pulsen stige og lade musklerne optage mere ilt. Musklernes energilager, kulhydrat, omsættes til arbejde ved at der kommer mere ilt til musklerne. Mere ilt betyder hurtigere forbrænding, så mere arbejde kan udføres. Musklerne bruger altså ilt til at udføre arbejdet, og man kalder det derfor aerob arbejde. Aerob arbejde er en meget økonomisk arbejdsform. Kroppen kan arbejde i lang tid ved omsætning af energi ved at ilt. Langdistanceløberen eller langvejsrytteren skal have en god evne til at arbejde aerob. Når kroppens muskler får tilstrækkeligt med ilt til at udføre et stykke arbejde, kaldes det steady state. Du kender steady state tilstanden fra dine løbeture, når du er blevet varm, og du føler, at det ikke er hårdt at holde dit tempo. Det glider bare frem. Ved aerobt arbejde er det først, når energilagerne i musklerne er ved at være brugt op, at der opstår træthed. Det kan være efter 1 til flere timer. Dette fænomen kendes fra maratonløb, hvor man snakker om at møde løberen. Når muskel slipper op, er musklerne afhængige af fedt, glykose fra blodet. Det tager tid at transportere ny energi ind i musklerne, og man kan derfor ikke arbejde særligt. Aerob energiomsætning er ikke altid nok til at dække kroppens behov. Hvis arbejdet bliver meget hårdt, er det ikke nok at tilføre mere ilt til musklerne. Energiomsætning kan simpelthen ikke levere den mængde arbejde, som kroppen skal udføre. Hvis kroppen skal udføre maksimalt arbejde, altså tæt på 100% belastning, så kan den aerobe omsætning kun dække ca. 25% af belastningen. Så når 100 meter løberen eller vægtløfteren giver alt, hvad de har i sig, er det altså brug for en anden måde at omsætte energi på. Derfor bruger vi anaerobt arbejde, altså energiproduktion uden brug af ilt. Kroppen spalter glukose og gør brug af ATP-lagre rundt omkring i kroppen for at lave energi. Denne figur viser iltoptagelsen før, under og efter et moderat arbejde af 5 minutters varighed. Under de første par minutters arbejde er iltoptagelsen utilstrækkelig. Det bevirker en iltgæld, som betales tilbage efter løbet. Efter fysisk aktivitet er man altid lidt forpustet, og pulsen er langt over den normale hvilepuls, selvom man slapper helt af. Iltgæld er det, man kalder det. Ilten skylder man til at få ryddet op i musklerne. Se f.eks. denne her figur. Lageret af ATP og kreatinfosfat er i bund og skal gendannes. Det sker via respirationsprocessen, hvor til man skal bruge ilt i en fart. En del ilt går også til muskelcellernes indhold, som har afgivet det meste af deres iltlager under det hårde arbejde, og nu bygger det op igen. Endelig har både muskel- og leverceller brug for ilt til at omdanne mælkesyre til glykogen. I løbet af et minuts tid er det meste af gælden blevet betalt, men faktisk fortsætter man timevis med at have lidt højere puls, for at få kroppen helt kan blive restitueret oven på et hårdt langvarigt arbejde.